Hej YouTube. Hej YouTube. Det er en no hate video det her, som I kan se dernede. Nice. I kan lige få et lille billede af en Marsbar. Den kommer nu. Marsbar! Hej YouTube igen. Okay, nu begynder vi det seriøse. Så bliver bare lavet nogle som bor til at overføre. Ej, kom nu. Okay. Jeg har noget faktisk at sige til jer haters der. Altså, hvis I er i virkeligheden skal hate, hvorfor så ikke bare hate på jer selv? Ja. Altså. Men altså, hate vores video, det hjælper jo ikke noget. Og så kan I lige så bare hate. Så hvis I ikke skal hate nogen, så hate det her link. Så hate det der link. Der lige er der. Hate det link. Okay? Tak. I skal ikke hate for os, det gider vi ikke. Slet ikke. Så ja. Ja, vi synes altså ikke, det er sporbart. Nej, det synes vi ikke. Så hvis I gør det, så Det er ikke sjovt. Det er ikke sjovt. Men som jeg sagde før, hate på det her link. Det gider ikke. Ja. Hej YouTube. Og nu skal I se en ananas. Det blev meget kort no hate video. Hej YouTube.